Sidste nummer for i aften. Nej. Så er det pakket. Jeg synes også, vi trænger til en trommesolo, ikke? Okay, vi har slet ikke haft en trommesolo. Det er faktisk en lys med en trommesolo. Altså, lad os se. Det er et nummer, der hedder Scrapple.
Skal vi spille et ekstra nummer? Yes, I think.